en bil. Oh, what do I do? I'm an architect. I actually helped design the no, you go ahead. Yes, the highway. Og hvad er det, den lille park? Ja, der er det. Der har jeg også gået rundt. Det er den lille park, og så er det der kæmpe bygning, som er et, en retsbygning med parkeringskælder. Courthouse. Har jeg gået rundt. Jeg er ved at falde i søvn, så jeg klikker på S. Yes, den siger 42. Ja, så er det vist nede i bunden her, og så til højre. Kommer vi over broen igen. Mm-hmm.
bounty penge. Just lidt skills. There's one on its way to you now. Keyboard over on you now. I think I'm going to take a taxi. I'm going to have to take a car and sell it. This is it! Me, Jetcox! Det er noget galt med keyboarden. Jeg kan ikke klikke på noget. Det er ikke meget at gøre det her. Altså, jeg må flytte keyboardet ud her. Hvad ved du af? Der er der et eller andet helt galt. Jeg kan ikke komme ud af det her. Yes. Jeg bliver nok nødt til at skifte lige mit keyboard ud. Yes. Det må jeg lige gøre nu. Yes. Det må jeg lige se om den her keyboard er langt.
nok ledning, det er det sikkert ikke. Ja, der skal altid være nogle problemer, det er også derfor, det er lidt surt. Nu skal jeg med briller af også. Vente rigtigt. Så. Jeg vil lige tage mig en lakrids. They were stolen. Oh, also, Penny Ryder for 20 milligrams. Penn isn't doing it. You're the best. Thank you so much. Nu er jeg et stykke tand og knække af. Det kører rigtig godt for mig, at jeg må droppe det her. Der er for mange mærkelige ting, der sker nu. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvad der sker. Nu flytter jeg min mus. Det er ikke mig, der gør det her. Ved du hvad? Jeg tror simpelthen, jeg bliver nødt til at prøve bare at lukke. Ved du hvad, jeg bliver nødt til bare at prøve at lukke på det her. Jeg skal have nogle andre briller på nu. Jeg kan ikke begynde at vælge af mulig mærke. Control, Alt, Delete. Jeg har et stykke kindtand, der knækket af her. Men det har været sådan lang tid, jeg har noget kindtand, og jeg skal have fjernet. De har været knækket i lang tid. Jeg kan ikke forstå, hvad der skete der. Beklager meget. Jeg vil bare lægge mig tilbage her. Jeg skal lige sælge en bil. Jeg håber da simpelthen ikke, at det er noget med min computer.
Jo, ledningen til keyboardet er heldigvis langt nok. Jeg skal selvfølgelig bare tage den forkert. Jeg skal ned under mit bord. Sådan der. Ja, okay. Jeg beklager meget. Jeg ved ikke, hvad der foregår lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor han blev ved med at gøre det. Det tager alligevel en stykke tid at starte op. Yes. Jeg smider mit papir. Falder ud, nu rykker bordbenet. Jeg skal lige have det ind igen her. Der skete bare en masse lige pludselig her, og min tastatur og mus og tand knækket og alt muligt mærkeligt. Klæder mig, det er nok ikke det mest spændende at lige kigge på nu. Jeg er faktisk meget træt, da jeg har spillet rigtig mange timer, 60 timer sidst på dag. Men det gør jeg altså ikke lige nu, den går. Det var ikke sådan en særlig interessant gåtur. What miracle did you want me to perform? Ved du hvad? Jeg skal have solgt min surfervan, den ene der. Lad os lige køre den tilbage igen her. Hi there, this is Bryony from Al. Jeg er også træt. Jeg trykker også forkert knapperne og slår menneskerne og alt muligt mærkeligt. Så. Se, der gik der simpelthen ikke at høre på dem. Something, huh? One of your rides? Yes. Let me know. Yeah, I'll sell it in that surfer. I'll get back to it then. Nah, it's hard.
Jeg har så mange underlige biler. Ja, jeg skal nok bare tage den i gang. We might be ready to move on. Og luk. What's wrong with her now? Så, lad os komme af med den. 500 kroner dollars. Nej, tak. For some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. It's coming at you. Det er min fire bil. Nej, den er simpelthen hurtigt til når man bare skal sådan hygge køre lidt. Men det er de alle sammen. Jeg skal lige have fat i min surfer. Skal være lidt væk, før man ringer. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. I'll get there as soon as I can. Damn! La Marabuta arriba! Don't forget it, puto!